Jeg vil gerne bevise sætningen om arealfunktionen, hvor det er gældende, at mærke af x er lige med f af x. Og det betyder altså, at arealfunktionen er stamfunktionen til f af x. For at illustrere det grafisk vil jeg først tegne det. Jeg har et koordinatsystem, og så en tilfældig funktion, som stopper her og starter her. Punktet her, hvor det starter, det kalder vi A, og punktet, hvor det slutter, kalder vi B. Vi har i den her opgave gået ud fra nogle forudsætninger, nemlig at vores funktion er kontinuær, og at den er positiv. Ellers så vil der være gældende nogle andre regler. Jeg har så her min funktion, og jeg vælger så et vilkårligt punkt, som jeg kalder x0. Og det kunne vi lægge her. x0. Godt. Tilvæksten her fra x0 over til b, den kalder vi delta x. Og når vi så går over her og aflæser over på y-aksen, så har vi her f af x0, og her, hvor vi har fået en yderligere tilvækst, f af x0 plus delta x. Godt. Arealet i denne her del under vores graf, den kalder vi a af x, hvorimod at arealet under den her del af vores graf, det er altså delta a. Godt. Og det er også det, man kender fra, når vi arbejder med differentialregning, eller integralregning, så kalder man det for delta f. Godt. Det vi så kan bruge vores graf til, det er, at nu har vi jo ligesom delen her under vores graf, men vi kan altså benytte os af grafen på en anden måde. Vi kan nemlig se på de to rektangler, som er både mindre og større end vores graf. Vi har den store rektangel, som går herfra, hele vejen op her, hen og ned igen. Og for at finde arealet af den, så benytter vi os af den helt basale længde gange bredde, hvor vi har længden, som er hele vejen op her, som vi kan aflæse herovre var f af x0 plus delta x. Så går vi lige op. f af x0 plus delta x gange med bredden, som er delta x, og gange delta x. Det er altså vores maksimum delta a kunne være. Så skal vi så se på den mindre rektangel, altså det minimum, som delta a kunne være. Nemlig den mindre rektangel, som går herfra, hen, her. Den har længden, som vi går ud og aflæser ud med vores y-akse, som er f af x0, gange med bredden, som stadig er delta x. Og det er altså vores minimum delta a. Godt. Så benytter vi os af tretrinsreglen. Det gør vi sådan der. Hvor vi kender det første trin, der skal vi finde tilvæksten, som lyder a af x0 plus delta x her minus a af x0 over delta x. Det skal vi egentlig ikke bruge til noget, men det er mere det andet trin i tretrinsreglen, der er gældende. Og det er altså her, hvor vi finder differenskoefficienten.
Det beskriver man også med sekanthandlingen AS. Og der har vi altså vores delta A over delta X. Godt. Det vi så skal bruge nu, det er, at vi går tilbage nu til vores graf. Og vi har jo, som jeg nævnte før, vores graf, og de to, både en rektangel, der er mindre og en rektangel, der er større. Det vi så kan gøre brug af nu, det er ulighedstegn. Og vi ved altså, at vores areal under grafen skal være imellem de her to rektangler, eller mellem de her to rektangler. Så nu tager vi den der væk igen. Godt. Så vi starter altså med vores minimum, hvor vi ved, at det skal være f af x0 gange delta x. Der ved vi, at vores areal under vores funktion skal være større eller lig med det mindre areal. Og vi ved jo, at vores areal, det var altså delta A. Men det skal altså være mindre eller lig med, og nu er jeg altså lige ved, må jeg lige gøre det her nede. Det skal være større eller lig med det store rektangel, som skal være f af x0 plus delta x gange delta x. Så nu har vi altså en sætning. Det vi så gør, det er, at vi gerne vil have det her, det midterste, til at ligne vores andet trin i trektrinsreglen, nemlig delta a over delta x. Det vil altså sige, at på alle ledene dividerer vi altså lige med delta x. Og der kan vi altså se, at nogle af de her faktorer går ud med hinanden. Delta x med delta x, delta x med delta x. Tilbage har vi så, at f af x0 skal være mindre eller lig med delta a divideret med delta x, som skal være mindre eller lig med vores store rektangel, nemlig f af x0 plus delta x. Godt. Det vi så gør nu, det er at gøre brug af vores tredje trin i tretrinsreglen. Det er nemlig at finde grænseværdien. Tredje trin. Og det er altså at mærke af x0, eller bare af x. Det finder vi ved at sige lim, altså grænseværdien, når delta x går mod 0. Er vores andet punkt nemlig delta a over delta x. Godt. I det vi siger, at delta x skal være lig med 0, det så kan vi så prøve at bruge herover. Nemlig, lad os sige, at vi sætter et 0 ind her på delta x plads. Tilbage har vi så at f af x0. Herover på den her side af ulighedstegnet, der har vi ikke noget delta x. Det vil altså sige, at det også bare går mod f af x0. Vi har altså her f af x0 og f af x0 på hver sin side af det her delta a over delta x. Det må altså betyde, at for at det skal kunne gå op med de her ulighedstegn, at når vi har ligesom denne her del, som skal være ligesom imellem f af x0 og f af x0, men det skal stadig være større end f af x0, men det skal også være mindre end f af x0. Dog skal vi så lægge mærke til, at det også kan være lig med. Det må altså betyde, at det midterste her, delta a over delta x, også går mod f af x0. Det vil altså sige, at f af x. Dermed så har vi altså bevist ved hjælp af tretrinsreglen og ved hjælp af vores her ved at tegne grafen og grafiske værktøjer, så har vi altså bevist, at a mærke af x er lig med f af x, nemlig at arealfunktionen er stamfunktionen til f af x.